Jo, altså, velkommen til den her kanal. Mit navn er Hamun, aka Kommentatorboy, og i dag så vil vi gerne lave en kanalintro, hvor jeg viser rundt på den her kanal og forklarer, hvad jeg egentlig mener med min kanal, den er. Siden tidernes morgen, så har jeg lyst til at lave nogle forskellige videoer, lige fra spilanmeldelser til vlogs til tutorials. Dertil så var det også, at jeg prøvede på at finde nogle andre YouTubere, som var ligesom mig. Desværre kunne jeg ikke finde så mange, jeg fandt kun vlogger, og derfor så var det, at jeg lavede en shoutout til dem, fordi du synes, jeg var en god idé, fordi at vi gerne ville have fremhævet den YouTube-community, der var. Så er det, at den blev mega populær, men så var det, at jeg startede med min Sly 2 Let's Play, og den blev også ekstremt populær. Alle kunne lide den, fordi det var sådan noget nostalgiagtigt for dem, og det var der så mange, der bed på, og nu er det så mange, der laver gameplay-videoer, og det ser rigtig godt ud jo. Men desværre så var det, at da jeg blev færdig med Sly 2, så gik min fanskare noget nedad, og jeg fik ikke så mange serier mere. Men så var det, at jeg tænkte, okay, hvad er det, jeg skal gå i gang med at lave derfra? Der var det så, at jeg bestemte mig for at lave nogle forskellige YouTube-videoer, hvor jeg lavede generelt spil, hvor jeg synes i hvert fald, de er unikke at se på. Og så var det også, at jeg håbede på at lave nogle forskellige shoutouts til alle jer derude, som gerne vil frem til community. Det kan godt være, at jeg ikke har så mange views, men forhåbentlig så i hvert fald kan jeg fremhæve alle jer derude, som trænger til at få et godt boost op af jeres seere. For eksempel så var det, at jeg lavede en shoutout til Brian fra Danmark, lige siden han havde lavet vlogs. Så var det, at han blev mega populær nu, som I nok kan se. Jeg lavede også shoutout til Romkai og Bader NB, som også blev ekstremt populær. Og nu så er det, at jeg havde lavet for eksempel shoutout til Lasse med Hatten og X-Danish Gamers og Super Pink Kitty, hvis I kender nogen til dem. Der blev de også ekstremt populære, mere populære end jeg har, eller er nu. Så forhåbentlig så er det, at jeg også forhåbentlig kan gøre jer mere populær med mine videoer. Vil jeg sige, hvis I er interesseret i min video, så kommer der nogle afspillingslister her til sidste video, så jeg håber i hvert fald, at I føler jer inspireret af dem. Meningen med mine videoer generelt, det er jo at inspirere jer alle sammen derude til at lave nogle unikke videoer i hvert fald. Jeg håber i hvert fald, at I synes, at min video er god, og I vil like og subscribe og dele den her video og alle de andre videoer og ud til Facebook og Twitter og alle de andre steder. Og jeg håber i hvert fald, at I synes, de er gode. Og jeg vil være glad for, hvis I også laver nogle kommentarer på alle mine videoer, hvis I har nogle feedback på dem. Ellers så vil jeg sige i hvert fald mange tak, fordi I set den her video, og jeg håber, at vi ser en anden video, og vi ses til næste gang. Peace!